Hvad så? Mig og Mr. Sandy, vi skal til at spille et game, Reload, Ranked, Unreal, og så derfor så ja, så vi ses ind i gamet. Okay, nu er vi i gang med et game her. Så vi er på vej ned ad land her i Scooby Scripts. Så ja, oh shit. Shit, jeg er 28 HP. Jeg er 28 HP. Nu skal vi tage en anden. Nå, han er ikke friendly. Han er ikke friendly, ham her. Jeg har ikke nogen gun. Jeg kan ikke stole på nogen. Sådan der. Mig! Nej, det er lige midt i et game! Okay? Ja, Fucking noob her. Ja, det var min lille bror, der blev kaldt efter. Han hedder Sander. Så ja, det var det. Ja, det er ikke Mr. Sandy, han hedder Mr. Sandy. Hvis I tror det. Så det godt kunne lyde lidt som Mr. Sandy, men de siger også, at ham og Mr. Sandy lyder lidt som hinanden. Så ja, ude i byen, der siger de det. I så lige min første landing der oveni, fordi jeg så min eneste. Kom du på hjælp? Nej. Så læg der og sut. Nej, du. Oh. Nej, undskyld, det jeg sagde ikke noget. Nej, men du bare klippe det ud. Ja, det er derfor, vi har YouTube Studio. Ja, det er det. Det var også det, jeg havde tænkt der. Over så. Hvad pusher du? De har en maskine. Nej, det er dig. Ja, jeg har sådan en motorcykel på. Ja. Jeg pusher den. Jeg står lige og tager medkit. Jeg døde lidt næsten. Så meget dør vi heller ikke. Nej, altså, jo, vi dør. Altså, derfor så det er lidt svært for os. Er der nogen? Og nu vil den jeg trykke... Fuck den, gør hurtigt! Altså, han er den, der sådan holder sig i live, når det er. Jeg er den, der sådan kæmper og sådan noget. Ja, Spider-Man low. Dør du? Ja, Spider-Man var low. Dead. Han havde ground. Jeg har gratis ground nu. Ja, jeg fik den. Ground. Nej, der står et busk. Der. Bushcamp dat. Ja, den der. Det er bushcamp dat nok. Det er nok bushcamp dat. Vi spiller Unreal, og han er ikke også Unreal. Ikke mere. Ja der. Det er så lækkert. Jeg kan forstå, at jeg har ground nu. Det havde jeg også lige før. Nu tager jeg den igen. Prøv lige, vi flygter lidt. Nej! Jeg er ikke set. Kom helt. Nej, du skal bare dø. Jeg havde mythic, jeg havde legendary, jeg havde epic. Og en crown. Okay, dem får det tilbage. Vi er så gode. Jeg lægger det op på UT. Så kan vi også klippe det ud. Ellers det er sut. Oh. Altså, hvis der kommer sådan nogle fiblede, det er kun fordi, at vi ser sådan nogle vandheder. Ja, som der nok ikke må komme op på YT eller TikTok. Lignet chokolade med logo i toast. Cracked. Det er okay. Hjælp. Ramt. Fuck shit. Hjælp. En på mig, jeg er død. Bare reboot. Jeg rebooter. Flygt. Du har den, Mr. Sandy. Kom så, Mr. Sandy. Og hvis I vil se kills, så her.
Ja, jeg er liv. Har du? Ja, jeg har godt den. Det var jeg havde. Og du nu jeg skal fight, jeg havde ingen klokken. Kom nu på hjælp. Nej. Det er long range. I luften. I luften? Hvor? Kom. I luften hvor? Ja, han er... Er landet? Ja, jeg husker ham. Mit loot. Ja. Shockwaves. En shotgun. Jeg kunne gøre det her game. Hvor jeg tager Flowberry. Det var en meget... Undskyld, jeg hoster, men jeg har forkølt. Hvor er du sjov, mand. Hvor er du sjov, Mr. Sandy. Hallo, er det egentlig, vi også lige kommet på din tester? Ja, Er det rigtigt, vi også lige kommet på? mener du? Vi kom på sådan for 5 minutter siden. I hvad? I Fortnite. Nå, men min video, den er allerede 6 minutter lang. Så det kan vi ikke. Jeg klipper så, at man ikke kan alt muligt. Altså, jeg klipper nok alt muligt ud. Woodstake shotgun, vil du have den? Eller en Onji shotgun? Nej, jeg har på den. Okay. Der er to med mig. En anden cracked. En headshot. Han er cracked. Han er 1 HP. Jeg er død. Jeg bliver hacket eller et eller andet. Oh fuck, shit. Det må ikke ske, Mr. Sandy YT. Tilbage i gamet. Jeg er tilbage i gamet igen. Efter død. Det er også svært at logge ind, der er kun 2 nummer. Død den ene. Nice. I luften. Der er 2, der skyder. Jeg bygger. De kan ikke ramme nu. 33, 40. De skyder, de rammer. De kan godt ramme. De kan godt finde at ramme. Jeg har 16 OB. Jeg er 10. Scheisse, det går ikke godt der. Vi whisker for hårdt lige nu. Mini. Wow. Hvad sker der? Dernede. Wow, det har jeg ikke set. Jeg rebooter. Og kommer med fuld HP. 10, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Du er så fucking god, Mr. Sandy UT. Jeg elsker dig. Altså ikke på den måde, mærkelig måde. Jeg er bare på for heals. Der er noget her, Mr. Sandy UT. Jeg har net det. Så det er godt. Ikke tage det. Jo, for ellers dør jeg altid stormen. Ja. Jeg ved ikke, om jeg kaster det ind i zonen. I det slice. Vi er ikke de typer, der grinder så meget. Du grinder selvfølgelig ikke på mig. Fuck, jeg lagger. Jeg lagger. Vi spiser. Bum. Sådan der. Så tager jeg lige min witch room her, og så flyver jeg lige lidt væk. Min er 9 minutter lang. Min den er næsten 10 snart. Shit, jeg tror jeg blev skudt efter. Bagfra. Ja. 32. Han er kutter.
27 ramt i luften. På mig. Der er 2 på mig. Går ind i loot. Jeg vil ud. Prøv. Se om jeg kan nå det. Se om jeg kan. Ja, nej, du kan ikke rende over dem der. Bag dig. Hvor lang tid har du? 3, 2, 1 nu. Du kan bare dø. Så reboot over. Jeg tager kampen op. Død! Jeg står bare i kanten med solen. Oha! Det er 2 grønne mennesker. Reboot. Jeg lover reboot. Det er så fucking godt, Mr. Sandy! Jeg elsker dig. Jeg glæder mig til, at vi skal spise aftensmad. Same. Jeg er fucking sulten. Vi skal have... Tomatsup. Ja. Tomatsup, det er fucking lækkert. Hvis I ikke synes, tomatsup er fucking overvåget, så er der noget galt med jeres fucking hjerte. Hvis jeg har udregning. Skriv i kommentarerne. Skriv i kommentarerne, om I kan lide tomatsup. Ja, vi må ikke dø. Vi må ikke dø. Det er ret svært. Men jeg tager lige flowbaby fisk. Så kan jeg få fuld HP. Der er 4 tilbage. Vi kan vinde. Vi skal have dræbt 1 hold. Vi kan vinde vores første game i Unreal. Vi har aldrig vundet i Unreal før. Det er ikke rigtig sandt. Jo. Der er ikke sandt. Sandy. Ja. Men så Sandy UT. Men jeg spurgte også lige min lillebror. Fordi han har heller aldrig set os vinde i det. Og der er nogen over ved dig. Er der ikke? Jo, de er begge for mig. Det er de grønne mennesker. De er sweats. De er så gay. Ja, de finisher. Det er helt op til mig. Fuck. Det er helt op til dig mod de 2 grønne mennesker. Kom nu, Mr. Sandy. YT. Jeg har bare brug for en shotgun. Har man nu ikke i live med? Nej, derovre. De er derovre. Har man nu ikke i live? Den er dårlig, men Ja, det er godt ramt. Finish. Der er mod 1. Læg dig. Du er mod 1. Grøn mand nu. What the fuck? Kom lige igen. Jeg er nødt til at løbe.